aflevering dybt. Der er plads til Ure. Michael Ure alene afsted. Michael Ure bliver taklet til sidst. Michael Ure! Ja, sådan! Stopper den i mål! Sønderjyske tager føringen i Prag! Fantastisk Ure. Den knæk, vi så det også mod Strømsgodset. Han har fart, han er fysisk stærk, han er stor, men han er hurtig. Og han holder bare Katlets væk. Au, Katlets. Han var heller ikke på ingen måde så overbevisende i Sønderjyske. Men det her... Ja. Med 10 minutter til pausen har Himmelstormerne fra Haderslev sat sig i en gylden position. En førerposition i kampen om de 30 millioner og Europa League-gruppespillet. Godt brudt. Super aflevering, og så prøv at se Ure her. Han har bolden, og han er kun på linje med Katlets. Katlets prøver så en glidende tackling, hvilket er satset. Misser den, så er du fuldstændig væk, og det er han. Og han er altså også tæt på at lave straffe, faktisk. Så Ure, det kan gå ondt på dem, ikke? Nu er der endnu en god mulighed til Sønderjyderne. Troels Kløve bider sig til i højre side. Bag stikker Ure. Kløve kommer ind i en god position. Troels Kløve! Sønderjyske er ved at tage fusen på hele Europa. Troels Kløve scorer til 2-0 på tærskelen til pausen i Prag. Ja, og det er de der hurtige omstillinger, hvor vi så nogle svaghedstegn, synes jeg også i Sønderjyske i deres retur. Katlets er ikke den spiller, han har været. Også her, hvor nemt han bliver sat ved begge scoringer. Som ingenting. 4 indløb i feltet for Sparta Prag. Masser af... Og en hovedstød af David Lafata. Tjekkernes anfører har for alvor fået gang i sin målrus, som han har for vane. Og i den her ombæring er det vigtigt. Tjekkerne ligneragtigt okay til pause efter en redelig første halvleg for dem. Og på en standardsituation. Prøv at se ham her. Ja, han holder dem væk. De kan ikke komme til at springe. Han ikke få afsæt på. Godt sparket og... Sparta Prags mest scorende spiller nogensinde indehaver adskillige individuelle målrekorder i. Men lad os ikke håbe, de for alvor kommer i gang med det. Nyt indlæg, og Sjudal udligner 2-2. Josef Sjudal fik et mål annulleret for offside i første kamp. Og her udligner han til 2-2. Det er stadig nok for Sønderjyske til at komme videre til gruppespillet, men nu bliver det alt andet lige med et kæmpe tryk imod sig resten af kampen. De kommer også for langt ind og skænde, der kan ikke komme ud. Det er for mig at se, at de er nødt til at holde kæden lidt højere inden de kommer til at løbe baglæns ind, og det er alt for farligt det her. Der er 3, 4, 5 spillere, der kan hætte på den. Der. Ej, det kan de slet ikke. Taber mange spillere ud foran. De har dækket skidt op på de her. Det tjekkiske landshold. Der må de ikke score på. Den hente hætter den forkerte vej. Tjekkerne scorer! Nej. Stadion gynger. Brabec har været på banen i 10 sekunder. Så hætter han Sparta Prag foran med 3-2. Fordelen skifter fødder. Og Centraleuropas mest vindende klub er i gang med lige nøjagtigt at overkomme lille Sønderjyske fra Danmark. 3 standardsituationer. Nej. Markan Hinde hætter den forkerte vej. En alvorlig fejl i de døende minutter. Der er stadig tid til at reparere. Han kan ikke komme højere op. De har haft en myriade af chancer. Miraklet smuldrer i Prag. Et af dansk fodbolds største mirakler var sat på skinner, og Sønderjyske toget buller afsted mod lodtrækningen i år. Brabec brækker drømmen midt over, hvis ikke Sønderjyske kan få scoret nu.